Den eksisterer selvfølgelig også. Den er rigtig. Så vi søgte jo Svendborg. Der fik vi det. Det er fordi politimesteren han var egentlig ikke helt. Han sagde, at mit problem var her. Der er ikke lovgivning til det. Jo, der kører I det op, altså jeg ser det. Nej, nej. Så må man jo til virkelig næste gang. Ja. Jeg har egentlig et problem, hvis den gør det. Så skulle du have scooteren med til at hente den. Jeg har 3 motor. Ja, okay. Det er du fuldstændig af. Den anden. Ja. Den er ikke tøjlet til en skid, mand. Nej. Skal jeg ringe til Claus? Nå, for helvede, jeg har sgu da... Kan du ikke gøre det for fanden? Jeg har ikke hans nummer. Det er bare at sige, at jeg er på Fyn. Så starter forsøget på Fyn rundt. Vi håber på under 2 timer eller sådan. Så er der afgang. Yes. Er der nogen, der siger nu? Det kan jeg godt sige. Nu! No! Det får bare skrue, mand. Sindssygt søjle. Så er det på vej tilbage lige over 2 timer. Der var der 2 vandskuter. Skal de ud og ligge og spille nej foran? Dem opdager jeg har skudt de 2, Nej. hvis det skulle være det. De er væk. Ja, nu. Er der nogen, der er klar på stopurene? Ja. Og den flyver der, den gør. Ja, nu! Nu! Hvad siger du? 202-23, helt enig. Så river han den bare rundt. Det var i orden. Woo!